Tryghed er vigtigt, for det er så essentielt for, at beboerne er glade for at bo i afdelingen. Det er ikke nok for beboerne at have en stor, moderne lejlighed, hvis den samtidig ligger i et miljø, hvor de ikke tør gå ud om aftenen, fordi de er bange for at blive chikaneret, eller de oplever hærværk eller anden kriminalitet. Men hvad er det så, der skaber de trygge forhold? Det hænger ikke kun sammen med, om der er god belysning, eller om der rent faktisk er en lav kriminalitet. Det er meget mere komplekst end det. I den vejledning, vi har udarbejdet, der kommer vi med idéer og anbefalinger til 5 indsatsområder, som vi har erfaring for giver et godt resultat. Vejledningen den har vi illustreret med forskellige eksempler fra hele landet, og der er også værktøjer, som kan bruges undervejs i processen med at skabe større tryghed. Vi håber, at vejledningen den giver god inspiration til, hvordan I kan arbejde med tryghed ude i de enkelte afdelinger. Det kan både få den effekt, at der bliver mindre kriminalitet i afdelingen, der bliver mindre hærværk og dermed også færre driftsudgifter, men vigtigst af alt, så giver det boligområder, hvor beboerne trives og er glade for at bo.